Rasputin. Gymnasieelever. Kunst. Goddag. Hvad hedder du? Olav. Goddag, Olav. Jeg hedder Arne. Jeg kommer over fra Sjælland af. Nærmere betegnet Vesterbro. Født og opvokset. Skulle lige fundet ud af, at når man er født og opvokset over i København, ikke? Så bliver man kun 76 år gammel. Det ved jeg sgu ikke. Jeg vil gerne leve et langt og lykkeligt liv. Så nu er jeg lige hernede i Tønder, ikke? Og så tænker jeg på, om du måske ved, hvor gammel bliver man hernede i Tønder, ikke? Ja, man blev kun 79. 79? Ja, det er jo alligevel 3 år længere, man gør end i København, ikke? Så jeg er lidt overvejet, om jeg måske skal flytte hertil, ikke? Bestemt selv. Ja. Er der nogle muligheder? Er der noget shopping, eller er det bare sådan noget gårdhandel-agtigt noget? Hvad gør I for at leve så længe her? Buen. Buen? Hvad? Vi har marke. Ja. En vand. En sten. En sur gymnasielærer. Danmark på en globus.